dag er det herrens år 1669. Vi er midt i svenskerkrigen. Danskerne prøver desperat at holde stand mod den svenske hær, som har indtaget landet. En svensk kaptajn og hans trofaste soldat er på vej hjem til lejren. Men i alt hemmelighed planlægger Gyngehøvdingen et overraskelsesangreb på den svenske kaptajn. Jag tycker att hästen är lite dålig. Vad säger? Og det er audition til rollen som Svend Gynge. Nej, første deltager. Jeg er svensker nu. Ah, Jeg skal spille svensker. okay, du skal spille svensker. Hvad tror du vil gøre dig til en god svensker? Ja, men ja. Det tror jeg. Okay. Ja, kan vi få næste ind? Og vi har næste til rollen som svensker. Hvad tror du vil gøre dig til en god svensker? Ah, nu ved jeg ikke. Du snakker meget københavnsk. Ja, jeg bor meget tæt på København. Okay, ja, du er ikke født i Danmark eller Sverige, er du? Nej. Nej, okay. Vi har tænkt på noget lidt mere nordisk måske. Kan vi få næste person ind? Og vi har tredje person til rollen som svensker. Hvad tror du vil gøre dig til en god svensker? Ja, jeg tror nok det er for det, jeg er en. Hvad er du? En svensker der. Okay. Har du sygesikringsbevis eller sådan et eller andet med pas? Nej, det glemte jeg derhjemme. Nå, har du... Okay, vi tager næste ind. Ja, hvad tror du, der gør dig en god svensker? Jamen, jeg har altid drømt om at spille gangster.
Du skal vist over i studie 4, tror jeg. Det her, det er optagelsen til Gyngehøvdingen. Nå. Skuespillerne er ved at brække grene af, så de kan komme til. Lortegrene! Okay. Kan vi få en mand med en økse til optagelse 4? Jeg skal lige have mit armbånd ordentligt på. Vi skal have mand med øksen til scene 4. Okay, vi er klar. Okay. Ja. Værsgo. Og David havde da ikke kommet videre til skade efter sit lille stunt. Udover en del brændenælder. Okay. Bare kør. 3, 2, 1, go. Ej, du kamera, det følger ikke med den her pind rundt. Tilbage. Rigtig hest. Det var godt lige, det var lige. Rød vand betyder stå. Det var